man skal skifte en nål i en tekstilpistol, er det vigtigt, at man gør det i en rigtig rækkefølge, så er det nemlig ikke særlig svært. For at tage nålen ud, tager man splitten, drejer forud, og nålen følger med i beskyttelseshætten. For at tjekke, om man skal skifte sin nål, kan man tjekke forskellige ting. For det første kan man tjekke, om der er nede i hullet inde i selve nålen, om der ligger rester, som skal fjernes. Om den er hel. I det her tilfælde, der er nålen ikke helt. Der mangler et plastikstykke her. Jeg har simpelthen sammenlignet den med den, der ligger der. Når man skal sætte en nål i, så er det en god idé at bruge holderen. Man sætter den ind i holderen, og man lægger mærke til, at der på nålen er en hulning heroppe ovenpå. En lille bitte hulning, og den hulning, den skal vende opad. Man sætter den ind og drejer splitten bagud. Hvis splitten er svær at trække bagud, er det fordi hulningen sidder et rigtigt sted, og så kan man rokke den på plads. Når splitten vender bagud mod ens hånd, så sidder nålen fast, og man kan bruge den.